gået ned for et hold. Jamen, dommerne siger jo, at vi skal i gang, og så er det jo bare med at komme i gang. Og fakt er jo, at vi allerede har fået Christians meget fine op at stå heroppe nu, så fakt er, at vi er gået i gang, men der er jo også nok at se på, så lad os tage det som en start. Jeg tror lige, at jeg starter med, mens Christian holder, og så må vi se, om den kan tåle tomgang så længe. Men lige at præsentere dommerne, og hvis dommeren lige rækker en hånd i vejret, så ved vi, hvem der er hvem. Vi har jo 5 dommere, som jo har hver deres område, og de dømmer jo så 0-10 point. Og vi har jo selvfølgelig en overdommer, det er Martin, så vi lige ser en kode der. Martin står for helhedsindtrykket. Martins opgave er slet og ret først og fremmest at tage imod bedømmelsesstellen, så samler han pointene ind på de andre dommer, og når de leverer pointene til de andre dommer, så kigger han lige og skriver det ned. Han tager så helhedsindtrykket på bilen samtidig. Han ser lidt på, om lister sidder som de skal, om kofangerne sidder på deres plads, om farvekombinationer og hvad ved jeg er, som det skal være. Vi har så på lakeringen, der har vi Niels, hvor vi ser på. Niels han går langt igennem og har selvfølgelig fuldt overblik over, om det er en lakering, der er 35 år gammel, eller den er fra i går. Og måden han får det på, det er jo selvfølgelig, at de skriver lidt her på sæden om, hvornår den er blevet malet, om den står i originallagt og noget, det giver helt klart dommerne en mulighed for, når de lægger pointene og tager hensyn til det. For husk, en 25 år gammel originallagt, den kan sagtens få flere point end en slidt og nymalet bil. I motorrummet, eller helt nøjagtigt ude på den anden side med øjnene ned i motorrummet, der har vi Henrik. Og ingen tvivl om, at Henrik han har specielt en opgave lige her. Her kigger man ikke længere, om det er den 6-cylindrede Blue Flaming 54, der står i de pæne farver, eller om det er en 572 kubiktom, og hvad ved jeg. Henrik skal her kunne vurdere, hvorvidt det er det ene eller det andet, hvorvidt der olien ligger ud over hele motorrummet, eller ledningsklips, og hvad ved jeg, er samlet helt af helvede til, om motorgangen og 8-cylinder virker stadig. Det er de hensyn, der skal tages, så alle kan være med her. Den hårde opgave, den tog Kent næsten frivilligt undervognen, hvor vi ser koden på Kent. Yes, Kent, har du sørget for at have en pude til din knæ? Det ville være en rigtig god idé. Er der nogen, der har en pude eller noget liggende, de lige kan låne til Kent? Han skal op og ned en 250 gange nu, så en pude til Kents knæ. Det ville være en god tanke. Kent går nemlig ned og bedømmer undervognen, og på lowriderne, der må man sige, at han har en opgave ind, hvis man ikke kan hæve den op. Bedømmelsen af undervognen er jo også her et spørgsmål om, hvad er det for en undervogn? Har vi en original undervogn med et fint tekstil, der er ligget sådan i 70 år, eller har vi en helt forkromet undervogn, hvor olien er smidt ud over det hele? Det er den vurdering, Kent skal tage. Sidst, men ikke mindst, så har vi Christer. Vi har Christer på interiøret, og det er også en opgave som alle de andre, hvor at man jo skal kunne vurdere et nyt interiør i en 2015 Corvette, den op imod en 38 Chevy med originalt interiør. Der er altså 0-10 point i hver klasserne, og overdommeren får sæden, og han kigger med sit bekymrede blik. Og nu er det jo altså Christian Damgaard her fra NTC, der har taget sin 71'er en Pala Customer, og ikke tvivl om, at her er en mega opgave. Han har haft bilen siden 93, og han blev klubmester i 2013, og det er jo den der, vi ved, evige kamp med Hammergar. Og jeg har mere lyst til at fortælle lidt om detaljerne med de to gutter, men lad os nu se. Det bliver spændende med de to, de har deres egen kampe, og der er ingen tvivl om, at når vi taler 200 meter på Malmø, så er det jo nu her de næste uger slagene skal stå, og der er ingen tvivl om, at Christian han er vel ned omkring de 7 sekunder eller noget, men hvor meget? 6-6 siger han, så det bliver Hammergar for kæmper. Jeg tror Gar var nede på 6-2 eller noget i sidste weekend, så det bliver spændende, og er det på lørdag i
derovre. 30-31 Danmark-Sverige over på Malmø Raceway. Det er der, vi skal sidde på lægterne og hæfte vores drenge op. Vi siger tusind tak til Christian for hans overføde, muskelfyldte Chevrolet Impala. Kasper mere, super tak. Og Niels, vi vil have den ind på midt på stå.